Og oh, den der skulle spørgsmål, den her, den rykker vi lige på, sådan der. Jeg har tænkt mig at streame noget andet i dag. Nemlig, fordi Minecraft, du ved ikke, jeg overgår bare ikke Minecraft i dag, så jeg tænkte, jeg vil streame noget Yakuza Kiwami, som er sådan lidt et historiespil. Og så tænker jeg, jeg vil fokusere mest på sidequestene. Ja, det tænkte jeg vil gøre. Yes. Fordi altså, det ved jeg ikke, jeg synes de er rigtig sjove, de der sidequests. Hvordan fanden er det, når man gør det her? Er der sådan en map, man gør? Okay, det tror jeg, det er sådan, man gør så. Så starter vi i Yakuza Kiwami. Oh, og vi skal også lige huske at selv bruge mere. Det må vi ikke glemme. Jeg har lyttet til Gojiras nye album fucking meget i dag, så jeg stadig ved det engang. You don't even know. Ved det engang, man. Oh, er sikker høj. Prøv lige vand, det finder vi lige ud af. Spring over. Don't even. Jeg ved det. Jeg bruger også en gamepad. Oh, det er simpelthen. Hvorfor er der filter på den her? Det skal der sgu ikke være. Jo, ah. Jo. Er der stadig filter på? Eller nej, kan I høre det? I kan godt høre det. Prøv lige at vende. Hold din kæft. Det her, det lyder alt for høj. Jeg kan skrue lidt lige ned. Okay. Og vi skal ikke have den i fuld skærm, fordi fuld skærm, det er lidt cringe, når man streamer. Windowed. Confirm. Nej. Er der borderless? Ja, er der borderless. Fuck, hvor nice. Så bruger vi det. Jeg elsker borderless. Jeg bruger altid borderless. Jeg er en borderless man. I'm a man of culture. And borderless. Hvordan fuck er det nu, man selv bruger? Det gør man sådan her. Poster simpelthen på alle kanaler nogensinde. Og vi skruer måske lige grafikken lidt ned. Hej, det kan vi godt. Det er ikke et helt nyt spil. Så grafikken. Fuck. Hvordan gemmer jeg mine changes? Yes. Okay. Og så bruger vi vores controller. Let's go. Det er en PlayStation 4 controller. Fordi den er bedre. Synes jeg. Eller det er den ikke, men jeg har ikke rigtig andre controller. Så den plukker vi i min PC. Holy shit. Nej, okay. Jeg kan ikke lide, når det er sådan viklet rundt ledningen. Det synes jeg er lidt skridigt sådan, faktisk. Hvordan sker der nu? Nå, det er fucking Steams bullshit. Kan man ikke gøre sådan, så den ikke viser det vindue hver gang? Okay. Så, continue. Yes. Okay. Nu er vi i gang med fucking lagger streamen. Jeg tror måske streamen lagger. Det har jeg en fornemmelse om, at det gør. Det er faktisk lidt smøjere, så hvis den gør det. Jeg har streamet, den lagger en lille smule. Kan vi ikke lige støde den der grafik ned, tak. Medium. Det er bare nice. Sådan. Okay. Nu er der bare fuld knald på. Er I klar? Lad os finde. Fordi det er sjove ved det her spil.
det er ikke det er ikke main quest. Det er side questsne. Så lad os se om vi kan finde sådan nogen. Sådan en side quest. Yes, yes. Lad os se om vi kan finde en mand på gaden der står og råber. Snakker ikke om, vi snakker ikke om noget. Okay. Så går jeg videre. Måske er det sådan, at sidequestene kommer til en, til den, der mindst venter det. Så det vi gør, det er, at vi, fuck, vi går, vi går bare main quest alligevel. Fordi, så kommer, så møder vi en sidequest på et eller andet tidspunkt, naturligt. Der er nogen efter mig, uha. Det er et fucking smukt spil det her. Det er lang tid siden jeg spillede det. Det er det sgu. Hvordan fanden kommer vi der hen? Nå nej, der er folk efter mig. Det kan jeg så kan jeg slå dem. Nu må vi hellere slå dem. Hvordan fanden er det nu må spille det her spil? Nej, fuck. Det er sådan at man sådan dodger, ikke? Nej, shut up. Okay. Så, det er sådan man gør. Nu har jeg det, nu har jeg styr på det. Nu fucking gamer jeg. Er I klar? Are you ready for some spaghetti? Bare tryk på den samme knap 7000 gange, det er sjovt. Hvordan fanden, det er sådan at man gør, ikke? Det er her vi skal ind. Sådan, yeah. Let's go. Hvad sker så? Nå jo, det er det med ham der manden. Det kan jeg godt huske. Skip. Det er ham der gutten, som vi skal finde. Yes. Og så siger de, åh, vi hører dig, fordi noget. Skip. Fuck cutscenes, hvad fanden skal jeg bruge dem til? Ikke en skid. De er kedelige. Specielt når man har set dem før, så er de mega kedelige. Det er de bare. Kan man ikke gøre noget sejt? Hvad er nu jeg bruger mit specielle angreb eller sådan noget? Kan man ikke det? Kan man ikke det? Jeg kan stadig ikke huske, når man spiller det der spil. Holy shit. Det skulle vildt. Men nej, jeg kan tage en cykel, ikke? Kan jeg gøre det? Prøv at så tager en cykel, og så står jeg den med dem. Yes, okay, nu fungerer det. Nu fucking gamer vi. Wow! Det var sgu vildt. Og så er de, så kommer han, og så siger han, åh, du skal ikke slå mit ven. Jeg tror ikke, jeg har gemt sidste gang. Ja, så siger han, nu vil han tæve mig. Eller... Bungi Gungo. Hold da, lagger. Jeg tror stream lagger. Det tror jeg faktisk den gør. Hold da. Jeg tror stream lagger sygt meget. Ja. Hvordan laver vi om på det? Det må vi lige lave om på. Altså frame FPS limit det 30. Yes. Nej, ikke 30, det kan jeg ikke holde ud. Det er 60. Så er det sådan. Så er det gamer. Ja, nu lægger streamen ikke vel? Nej, det kunne den aldrig finde på. Det har den aldrig gjort.
Yeah, let's go. Og så skal man... Så skal man undvige, når han fucking... Når han slår en. Uha. Ej, så bliver vi sgu... Bliver vi sgu stået. I skridtet. Damn, holy shit, vi får nogle tog, som vi kan se. Yes, og han har to liv. Det er sgu et klassisk gamer move. Det er jo sådan, det er. Med de der sådan switch-spil, så har de to livs bare. Åh nej, vi skal bruge noget, vi skal have noget drik. Hvordan gør man det? Kan jeg ikke sådan tage en ting, og så få liv eller sådan noget? Nej, okay, jeg har intet. Absolut ingenting. Nej, for helvede. Næste stat, så dør vi. Nå, okay. Så så må vi prøve en gang til. Yes. Det må vi. Wow, nu giver vi ham tæv. Daigo Dojima. Hvordan blokerer jeg? Det gør sådan her. Okay. Man kan ikke blokere og sådan aimlock på samme tid. Det er faktisk det, det er her. Så jeg kan ikke... Jeg skal enten eller, så skal jeg lock on, eller så skal jeg block. Det er faktisk lige det her. Så blokker jeg ikke den rigtige retning. Hvad er det for noget? Og nu døde vi. Åh, nu tager vi en cykel og står ham. Åh, hvad? Det er sgu vildt. Åh, kan jeg bruge min trekantstræk? Eller noget? Hvorfor gør den det ikke? Det er faktisk lige ligesom her. Åh, for helvede. Der fik de skud ud, der fik de skud slag i skridtet. Wow, der gjorde vi ham fucking omkuld. Okay, der det bliver kedeligt bare at kommentere på, at de slår hinanden. Det ved vi, det gør de. Jeg skal sige, hvad fanden har jeg lavet i dag? Jeg har redigeret panelet på min Twitch stream, så folk kan... Fuck, så folk kan jamme min Discord server. Prøv at mit ben klør. Holy shit, det gør. Det er sgu vildt. Stats, hvad fanden er det for noget? Kan vi level up vores stats? Det tror jeg måske, vi kan. Oh. Fuck, hvor smart egentlig. Hvorfor har jeg ikke gjort det? Ej, det skulle da være smart. Det burde vi have gjort noget før. Men nu er hans første livsbar, den er næsten død. Nå for helvede. Kan vi ikke skippe over det? Jeg ved ikke, om man bare kunne skippe det, så jeg kunne gå til det sjove. Do you want to continue? Continue on easy difficulty. Tak.
Det vil vi gerne. Vi burde bare putte hele spillet på easy. Kan man ikke bare ændre difficulty'en? Jeg håber, man kan. Åh, nu får vi ikke nogen save. Eller får vi save? Det ved jeg ikke. Det kan godt være. Åh, det er nu. Vi greb ham sgu, det vidste ikke, man kunne. Det sgu spøjst. Det burde vi gøre noget mere. Nå, okay, der. Det virker så ikke. Ej, vi får tævet. Ej, han ødelægger hele omgivelserne, så jeg ikke kan bruge cyklerne. Sgu det irriterende. Min æske, den kører. Holy shit. Jeg burde have spillet Minecraft i stedet for den, så det er... Det der tror jeg, der er flere, der vil have set. Det er også det kedelige, det her med det her... Jeg bare slår ham, den her ene person igen og igen. Så, nå, okay. Har han 3 livsbar? What the fuck? Hvorfor gør de sådan? Skulle skrive det her? Det er faktisk lidt smøjt her. Så skal vi igennem en tredjedel af det, vi har været igennem, eller en halvdel. Jeg skal sådan lidt smøg i sig. Some story, well, that you do things. Wow, nu kan vi godt tænke. Feel the heat. Åh, hvad? Så slår vi ham meget hårdt. Skal jeg trykke på noget? Nej, det skal jeg ikke. Det er bare en cutscene. Og så er han sådan, wow. Det er sgu vildt. Cutscene. Smut. Det giver vi ikke. Det er kedeligt. Det her ikke set. Ore wa shita Kansai. Mukizu ja kaette korenai kamoshirenai. Dakara omae ni dusu o makasetai da. Fuzakenna. Jibun ni mikrofon no blokeo no teksu. Toujoukai wo tano. Dame da. Ore mo iku. Da no kase de. Ore wa na Kansai ni kari ga aru nda yo. 5年前、罠にはめられたんだ。それ以来、俺の人生は曲がっちまった。ですこそ、アリファン。とにかくその借りを返すまでは、俺は極道に戻れねえ。大吾、何を言おうが無駄だ。たとえあんたが行かなくても、俺は行くぞ。お前。Damn。Han fucking, han er determined. Halløj, Winthropien. 1, 2, 3, V2. Og Nixo, tak fordi I ser med. I er nogle bros. Vi spiller Yakuza 0 i dag, fordi, eller nej, Yakuza Kiwami 2. Holy shit, det ligner en Roblox-bane det her. What the fuck? Ej, det plejer da så pænt ud. Ej. Vi slår grafikken op. På noget højere bagefter. Holy shit. Ej, det plejer sgu da ikke så grimt ud. Holy shit. De der hår, de er rimelig detaljerede også. Det er lige meget. Det føles realistisk. Kajchou no musuko. Baka datta.
俺はそいつの罠にはまったんだ。罠？ああ。5年前、合流会はカムロ町にちょくちょく顔出すようになっていた。狙いは旧堂島組か？いや、東上会の幹部だったら誰でもよかったんだ。Og nu står der ved at tre visninger, det er nok Winterfien og Nexo, der er kommet med. Jeg har været i Kansai, og jeg har været i Kansai. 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 Jeg har været i まだ短い方だがな。俺はその合田流寺ってやつに借りがある。それを始末しねえとは東上会背負って立つなんてできねえんだよ。そうか。言っておくが大見連合ってのは半端じゃねえ。裏でどんな話かけてるかわからねえ。杯の話用心してかかった方がいいぜ。 Damn. Det er badass. Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg sagde, Winterpine. Jeg er sådan virkelig træt lige nu. Ikke? Det er en træt Yakuza stream. Det burde vi kalde den. Ej, jeg kan simpelthen ikke holde det. Skip cutscene, det kører lidt. Boring. Jeg ved ikke, hvad fanden han sagde. Endnu en cutscene. Nå, nu er det bare sådan en mærkelig cutscene. You headed straight to the hotel? Yeah. I haven't given it much thought. Yeah, well, like I said, I've got nothing but bad memories here. Doesn't exactly put me in the mood to hit the town. I think I'll go for a walk then. You get some rest. Right. Maybe I'll do just that. Stay on your toes though. This isn't Kamurocho. Same to you, don't overdo it if you hit the bars. Later. Er jeg god til at oplæse? Det håber jeg er. Nu slår vi lige grafikken op fra PlayStation 2 grafik og op til sådan en gamer grafik. Yeah. Nå, har vi også. Jeg spiller Yakuza Kiwami 2. Det gør jeg. Åh nej, nu lagger streamen. Hold din kæft telefon. Det er ikke min gamle telefon, det er spillet telefon. Holy shit. Ja, yeah, nej, det er bare som hvordan man spiller spillet. Jeg vil godt, hvordan man spiller spillet. Winterpine, det her det er et fucking sjovt spil om den japanske mafia. Og så det er sådan et det er sådan et eventyrspil. Og jeg prøver at finde en sidequest, men jeg kan ikke rigtig komme frem til nogen. Oh, hvad er det her for noget? Nå. Ja. Jeg ved ikke om det her er en sidequest, eller om det er... Ja, det er bare et sted, hvor jeg kan spise. Okay, jeg troede det var en sidequest. It's always packed like sardines around here. Just like your mama. Nå, der er en usynlig væg, så det kan jeg ikke gøre. Der kan jeg ikke gå hen. Er der ikke sidequests endnu i spillet? Er det først, når man kommer til et bestemt punkt, at de begynder at hoppe? Hvad fanden er det for noget? Åh, de er efter mig. Åh, hvad fanden gør jeg? Åh, nej. Holy shit. Nå, nu kommer der en sidequest. At spise er også en quest. Det kan godt være. Og halløj, Eagle. Ja, yeah, lidt, men det er ikke
Det er ikke det samme gameplay, men det er også noget kriminelt noget. Oh. Jeg kan ikke engang huske, hvad han sagde. Kan I huske, hvad han sagde? Det kan jeg ikke huske. Den lød sjovere. I think you're smart ass in the river. Hope you believe in an afterlife, buddy. Oh, nu får han tæv. Fordi jeg sagde, at hans mor duktede eller et eller andet. Eller nej, jeg sagde, at jeg bollede hans mor. Det var det, jeg sagde. Det er meget sjovt gameplay, det er bare tro på den samme kamp igen og igen. Det er sgu vildt. De vil ikke blive medlevende. Åh, hvad? Åh, så døde han. Åh. Damn, sorry I called you a peacock. Maybe something got lost in the translation. No, han kan ikke japansk. Jeg er en lille japansk mand, når jeg siger nogle ting. Ja, det skulle. Ja, det er sgu sørgeligt, at folk tror, han er en yakuza, men det er han ikke. Anywho, I just saw you drop that blowhard. You're a real bloozer, eh? Numbskull that was giving me shit too. Oh, I'm Kurokawa, by the way. It means Black River, but my heart is white as snow and pure as a pretty lady. Speaking of pretty ladies, boy, mine sure wasn't. Had a face like a pork chop, almost glad she ran off, you know. Anywho, what's your name, fella? Kiryu. Kiryu han, eh? First time in Osaka, glad to have ya either way. Holy shit, han siger det meget egentlig. Anywho, I owe ya one for dunking that dipstick. But what to give ya? Anything you're after, buddy? Tell ya what, I got dirt on this whole city. Ya need info, you just scoot it up for a scoop. Skal jeg læse det op, eller skal jeg bare skippe alt teksten? Eller, jeg har aldrig rigtig prøvet at streame sådan en slags spil her før. Det kan godt være, at jeg skal læse det op. Eller det kan også være, at jeg skal være det på irriterende. Hvad siger ham her? Hey there, you with the muscles. Yes, how would you like to be a tester for a brand new interactive urination experience? Toilets. Sorry, what? Oh, sorry. Let me start over. My name is Machida, and I'm in charge of a hot new game we like to call Toilets. See what we did there? Do I have your attention? Fedt. Jeg har lyst til at give Kiryu en stemme, men jeg ved ikke, hvad fanden jeg skal lave på stemmen. I guess I have a minute or two, but let's keep this short, can we? Stupendous, I'll get right to the point then. I'd like you to test out an incredible new game with... Det ved jeg. What exactly is it? Great question. Toilets is a revolutionary entertainment device combining the call of nature and a digital interface. Holy shit. Toilets er en urinalbaseret enhed, som fremhæver badeværelses renhed eller noget. Oh my god, er det sådan et spil, hvor man kan tisse? Holy shit. Fuck, hvor smart. Er det sådan et minigame så? Så gør sådan noget. Yeah! Who said peeing can't be fun? Okay. Det, hvad gør jeg nu? Okay. Man kan så se hans nil, når man... Hvem er? Jesus seems to force your opponent out of the ring.
No, okay. Hvad er hvis... Prøv at vende. Hvad gør jeg? Jeg ved ikke, hvad jeg gør. Jeg ved ikke... Nå, sådan. Skal jeg holde den i midten? Ja, ja, jeg vidste ikke, hvad fanden jeg skulle. Det skal jeg nok lige prøve igen. Fuck, hvor fedt. Det er sådan, japanere gør. Okay. Så kan man så prøve igen? Det håber jeg, man kan. Ellers ved det være lidt sørgeligt. Bare! Nå, kan jeg ikke prøve igen? Er det fordi, jeg ikke skal tisse? Jeg har tisset, okay. Jamen, det er da fedt. Jeg har så takt med ham, og nu siger hans toiletter var sjov. Han har aldrig haft en telefon før, ham her. High five. Det er komisk. Nå, så skal man drikke meget, så man kan tisse. Fuck, hvor... Det er sgu god game design. Hvordan kan jeg så bestille en drink her? Nå, det kan jeg ikke. Fedt. Det er sgu fucking komisk. Prøv at kan jeg, så tager jeg lige den på. Men hvordan ser jeg min tis? Jo. Toilet sensor. Okay. Nå for dalen. Lad os lige efter nogle drikkevarer så vi kan prøve igen. Der var der nogle drikkevarer. Eller noget, ikke? Eksamen. Ja. Kun en masse. Så fucking gør vi det. Ah, nej, har vi skiftet grafikken til høj? Det har vi gjort, ikke? Ja, det har vi. Jeg skal bare drikke. Okay, hvor meget er min tissesensor på nu? Nu kan vi tisse fedt. Lad os gå tilbage til den der kade der, så vi kan prøve igen. Let's go. Milky nose? Ej, det lyder kamp. Hvad fanden er det for noget lort? Okay. Match your milk stream with your opponents to charge your blast gauge. When your steel gauge will pop up the power and blast the wind away with a special milk attack. Okay, det må vi se om vi kan finde ud af. Yes. Bungi gungu. Hvordan fanden? Gør det rigtigt? Og så fylder min blast gauge op. Nej. Det er sgu forvirrende. Det her tissespil. Det må jeg indrømme.
det er sgu sørgeligt. Har de faktisk sådan noget her i Japan? Fordi altså, det lyder som noget, japanerne vil gøre sådan 100%. Altså... Fordi, altså, Japan er lidt af et mærkeligt land. Ikke for at være racist eller noget, men altså, det er de... Det er jo en del af deres kultur, så det er ikke noget galt at sige. Min hals er træt. Ja, det er et tissespil inde i spillet, hvor man skal tisse. Hvad snakker de om? Kan jeg ikke hjælpe dem? Åh, så skal jeg give dem noget drik. Det her handler bare om at fucking købe drikkevarer, det her spil. Holy shit. Lad os finde nogle drikkevarer. Var der ikke en fucking... En automat? Jo. Vi kan bare bruge hele streamen på at spille tissebilleder. Så kan vi så ikke give dem en drink? Eller hvad siger de her? Dem kan vi også hjælpe. Hjælp mig! Åh nej, jeg dør! Den her 20 er en vampyr. Nå, det var en substory. Okay. Det håber... Det, nu begynder det ikke det. Nu er det ikke noget med tissespillere mere. Look at Mr. Funny Guy. I'm gonna beat that stupid game of your stupid fucking face. Holy shit, nu giver vi ham tæv. Let's go. Og så skjuler ham der den anden mand så. Han løber ikke væk. Han står der bare. Og bukker sig. Det er sgu vildt. Og så tager vi lige en cykel. Like a boss. Wow, det var sgu vildt. Der slog vi ham, virkelig. Nå for helvede. Åh, det var sørme heldigt, jeg kom for at dig. Det var det sørme. Ham der manden, han ville have lavet mit smukke ansigt om til burger og kød. Det har du ret i. Jeg er bare glad for, at du er sikker. Jeg vil betale din ryg en dag. Jeg sværger på mit liv. The bugger is now your ally. Holy shit. Hvad gør jeg så? Nå, det var sgu da kedeligt. Prøv. Hvad hvis vi tager... Den her... Jeg vil tage den her lemon her, og så giver dem til dem. Kan man det? Er det en ting, man kan gøre? Prøv lige vand. Fuck. Nogle af jer i chatten, der ved, hvordan man giver folk ting. Ikke at jeg går ud, fordi så vil jeg blive det. Vi booster lige alle de her ting imens. Hvorfor kan jeg ikke? Det skulle lige tage. Nå. Jamen så må vi vel leve uden. Jeg tror bare det var en sjov snak vi lige kunne kigge på. Eller noget. Ikke noget særlig vigtigt. Der er stadig efter en anden sidequest. Og der er nogen, der snakker sammen derovre. Nå, det... Det er lige meget. Hvad med dem her? Nå, okay. Der er noget, du glemte, og så kan man samle det op. Wow, en sølvtallerken. Det er sgu... Det bliver jeg begejstret for.
Wow. Det, nu fik vi nogle fucking servietter, det er det der hedder. Jeg er så fucking træt lige nu, jeg burde ikke streame. Holy shit. Nu står vi virkelig folk der. Med vores næver. Nå, så faldt vi. Det er lige meget. At vi faldt. Det hele bare med hele showet. Holy shit. Oh, kan jeg ikke samle battet op? Aha, nu står jeg med bat. Hvad vil det gøre nu? Ej. Nu krammer han mig, det gider vi ikke have. Så må vi hellere slå igen. Hvad er det, hun siger? Nå, jeg tror, vi taler med mig, hun bare sådan gik tæt på. Hvad siger han så? Nå nej, det var ham, der gav mig servietter. Yes, yes. Excuse me, sir. Hvordan fanden skal jeg vide, hvem det er, der siger excuse me, sir? Sådan helt ej. Jeg er sgu lidt irriterende. Så siger han excuse me, sir, og så er der en fucking pil, og så ved jeg ikke engang, hvor fanden pilen hører til. Skulle du fucking irriterende? Jo, hvad siger ham her? Nå for helvede. Det skulle, der sker noget med The Grand, kan jeg se nu her. Hvordan? Det skulle vildt. Så må vi gå videre og se, om vi kan finde en side quest eller en sub story, som det hedder. Oh, der er en, der spiller på guitar. Det ligner en sub story. Boachu! Hmm? det kunne jeg. Can't even ca- Hvorfor kan jeg ikke? Hvilken stemme skal jeg give ham her? Ja, det kan jeg ikke finde ud af. Jeg er for træt til at lave stemmer. Can't even carry a tune with my nose stuffed up like this. Do you have a cold or something? Nah, I'm fine. Boachu! Guess I could use some tissues though. Tissues, huh? Guess what? Jeg har sgu nogle tissues. Wow! Bungi gungu! Nani? Ej, hvor fedt. Hvad mener det med, at de er allieret eller sådan noget? Det skulle sgu da noget mærkeligt noget. Hvorfor siger den det? Hvad er det for noget nøgle noget? Hvad laver jeg? Holy shit! Jeg er fucking træt, jeg burde gå i seng. Men jeg streamer i stedet. That's how it be. Hvad er det for nogen? Hvad siger de? Kan de snakke med mig? Nej, det kan de ikke. Nixon, Bixen. Det kan de ikke. Bungi gungu. Så går vi lige væk igen. Det gider vi ikke have noget med. Fuck det her spil, jeg burde ikke streame nu. Er den her stream sjov? Kan jeg godt lide at se med? Fordi jeg føler, at jeg er lidt kedelig lige nu. Og jeg bare burde stoppe streamen. Hvad sådan sige, chatten? Hvad sådan sige? Har jeg ret, eller er det sjovt at se? Er det spændende?
Åh nej, nu kommer der folk efter mig. Hvad fanden skal jeg gøre? Ja til hvad? Ja til, er det sjovt som noget? Jamen okay, jamen så bliver jeg ved, så bliver jeg ved. Okay, eller det gætter jeg på, at det var det, du mente. Nå, læs teksten. Nå, men så skal jeg da bare... Okay. Lære Minecraft, skal man det? Ej, nu er der folk, der siger en masse. Ej, hvorfor kan jeg ikke gå herind? Hvad er det for noget? Nå, jeg skal stå dem først. Okay. Ja. Altså, jeg kan godt streame. Jeg har bare sådan lidt langt sådan, hvad, altså, jeg vil ikke streame, hvis det ikke er sjovt. Agtigt, ikke? No. Det er sgu smart. Det er også noget mærkeligt noget. Eller det er ikke noget mærkeligt noget, men det er noget svært noget. Ja. Det kender jeg godt. Wow, nu er vi i en klub. Hvad fanden gør vi så? Skal vi snakke med ham og manden? Wow. Jeg fucking stopper streamen. Jeg er helt død.